Olga Ravn, det pipler jo frem med litteratur, der forholder sig til moderskabet som værende mere og andet end bare lyserødt. Og du har læst rigtig meget af det, både nyere og lidt ældre litteratur. Vil du ikke give Saxos læsere dine sådan, bedste anbefalinger? Jo, det vil jeg gerne, og jeg vil gerne starte med Line Jensen, som man måske kender fra Instagram, Line Jensen Illo, som jo faktisk var en af sådan, de allerførste, der startede den her morbølge med sine tegninger. Den første bog hedder Hver dag starter det forfra, det kender man godt, og den anden hedder Det store regnestykke, det kender man også godt. Og jeg synes bare, at hun er helt fantastisk, og hvis man interesserer sig for det her, så kan man ikke gå udenom hendes bøger. Så har jeg, hvis man så er sådan, jeg vil gerne det der med, at der findes sådan ældre tekster, eller folk har skrevet om moderskab før, så synes jeg, at man skal prøve at læse den her. Den hedder Mother Reader, og det er en antologi af amerikanske og engelske kvinder de sidste 100-150 år. Altså forfattere, Doris Lessing, Sylvia Plath, Ursula Le Guin, Toni Morrison, alle Margaret Atwood, alle mulige, og den er helt fantastisk, og det er også, hvis man ikke har råd til terapi, også rigtig god, billig. Og så har jeg den bog med, som jeg tror, jeg har læst flest gange i år, faktisk, som virkelig er meget med i min hverdag, og det er Larm med dyrebørn. I kan se, den er blevet læst. Den er rigtig populær herhjemme. Jeg har en hel mane til. Det er altså også penge godt ud, vil jeg sige. Og hvis man ikke gider at sige dyrene, så kan den ikke gøre det for en selv. Tusind tak, Olga, for de tre super skarpe anbefalinger.